Når man bliver kronisk syg af den ene eller anden årsag, bliver ens hverdag oftest meget anderledes end livet før sygdom. Det kan være meget svært og for nogen en umulighed at overskue de forandringer, man møder i livet som sygdomsramt. Dette kan være fysiske, såvel som psykiske forandringer og udfordringer. Igennem denne podcast vil vi forsøge at fortælle vores historie om det at blive kronisk syg, og hvordan vi til stadighed forsøger at navigere igennem de problematikker, der opstår i livet som kroniker. Velkommen til, når livet bliver ramt. Hej og velkommen til min podcast, Når livet bliver ramt. Jeg har i dag besluttet, at studiet er rykket indenfor i vores stue, så hvis I lige pludselig hører nogle forskellige lyde, f.eks. af en hund eller en kakkelovn, så er det altså derfor. Udover det, så har jeg også taget min mand med i studiet i dag. Skal vi sige goddag til Ole? Goddag. Jeg kunne godt tænke mig, at vi snakker lidt om i dag, omkring det at være kroniker. Hvordan forklarer man, at man er kroniker, og hvad vil det egentlig sige at være kroniker? Det skal lige siges, og det betalte jeg ikke sidste gang, at jeg nåede at lære dig at kende, som for cirka 15 år siden, og der havde jeg ikke de her udfordringer, som jeg kæmper med i dag. De kom først nogle år efter, så man kan sige, at du nåede at kende den ikke-kroniske syge, Stina. Det må man sige. Ja. Du havde lidt problemer med maven. Ja. Ja, men der var ikke... Der var ikke stomi eller parenteral ernæring i sigte på daværende tidspunkt. Nej. Men man kan jo sige, hvordan er det at være pårørende til en hustru, som både har stomi, og som får parenteral ernæring, og som har kroniske smerter. Det kunne vi godt tænke os at snakke lidt om i dag. Og generelt også det der med, om hvordan får man forklaret til fremmede mennesker, eller til pårørende, hvad det vil sige at være kroniker. Fordi mange har svært ved at forstå træthedsniveauet. Mange har svært ved at forstå den manglende kommunikation nogle gange, hvis jeg ikke ringer, hvis jeg ikke skriver tilbage, fordi jeg simpelthen har en rigtig dårlig dag. Selvfølgelig også smerterne, men generelt den manglende, hvad kan man sige, kræfter, jeg har i hverdagen til at udføre selv de mest normale ting. Og siden sidste gang, skal det faktisk også fortælles, at jeg er stoppet med at arbejde, og jeg er gået på førtid pension. Simpelthen på baggrund af, at mine kræfter ikke rækte til at arbejde ved siden af os. Her fra den 1. november. Ja, og det har været med en del tristhed, vil jeg sige. Men for at vende tilbage til det, som vi ligesom snakkede om, hvordan forklarer man, at man er kroniker? Hvordan kigger du på mig som kroniker, hvis vi tager smerterne for eksempel? Det kan godt være svært. Det kan godt være svært som pårørende at se på en person, som har ondt. Det kan også nogle gange, fordi man glemmer det lidt, kan man godt synes, det kommer lidt i vejen, fordi man måske har lyst til nogle ting. Det kan være hvad som helst. Det kan være overraskelsesmoment. Man siger, vi gør lige det, eller der kommer mange gæster, eller vi kan lige tage 2 ting på en gang, eller sådan, altså hvor man siger fredag, der får vi gæster, og lørdag, der kan vi lige tage et eller andet sted hen, og så kan vi, det er meget sjældent, og hvis det overhovedet sker, så ved vi godt, så er der 5 dage bagefter på langs. Og det kan da nogle gange godt være svært at huske, eller måske ikke huske, for man kan jo hurtigt se det på dig, men nogle gange kan det godt en lille smule føles lidt, men jeg ved det jo også godt. Og oftest, så planlægger vi jo sådan, så det ikke kommer til at ske. Men det der med, at du har smerter, det synes jeg er svært at så se på. Jeg synes, det er hårdt at se på. Ja, hvad man kan jo sige, når man har de her kroniske smerter, som jeg jo har, så er overraskelsesmomentet i lige pludselig at finde på noget nyt, den er ikke så stor. Altså det der med lige at tage en beslutning her og nu, om at nu skal vi ud og spise, eller nu skal vi et eller andet. Altså alting skal time og tilrettelægges. Jeg skal vide i forvejen, hvis der skal ske et eller andet. Hvis du skal overraske mig, skal jeg vide det i forvejen, så jeg kan tage smertestillende. Altså det er sådan lidt
det er lidt en speciel situation at være i. Ja. Men omvendt kan man jo sige, jeg kan så også som oftest, kan man sige, gøre noget ved det. I hvert fald i et stykke tid. Nogle timer ad gangen. Så nu synes jeg, vores hund lige den skal blande sig her. Det vil også være med. Men for os ligesom at, hvad kan man sige, med hensyn til smerterne, der er jo også, og det er nok der, hvor du sådan oftest mærker det, det er jo også trætheden. Ja, bestemt. Altså når man kommer hjem, og du har lavet et eller andet, som måske ikke er så meget, men for dig, der er det nok, og så har du din smerte oveni, og der er du træt. Mm-hmm. Og så kommer man hjem, og så har man jo lyst til at fortælle, og man skal også lige, og kan vi ikke lige nå det her, for så kan jeg lige gøre det her. Hvis du lige skrænder kartofler, så kan jeg jo ned med flasker, og så kan de have en og sådan, og så det er svært, fordi det har du ikke overskud til, og kræfterne, og man kan se lyset slukker. Ja. Og man skal jo ikke tage fejl af, at det i sig selv kan jo godt være en følelse af forlitlighedserklæring hos en selv, fordi man tænker, kan du ikke bare tage dig sammen, kan du ikke bare... og når du så er færdig med at slå dig selv om i hovedet, jamen, så er du sådan set ikke blevet ret meget klogere, end inden du startede det. Men jeg synes oftest, det faktisk har været sværest i forhold til børnene. Fordi... På hvilken måde? Jamen det der med, som jeg også nogle gange har sagt, altså jeg kan ikke tilbyde dem det samme, som du kan. Jeg ved godt, jeg kan tilbyde dem noget andet, som du siger, men med den der del i at være den aktive mor nu, altså nu er der julehalløj i morgen, og vi skal derop, og jamen jeg ved, allerede nu kan jeg allerede mærke, at jeg næsten bliver træt bare ved tanken om, at vi skal afsted, fordi jeg ved, hvad det kræver. Og den der med at egentlig at kunne glæde sig til noget og sige, jamen det skal jeg, den bliver hele tiden overskygget af konsekvenserne ved at gøre det. Altså det der med, prøv at tænke på, hver gang du glæder dig til noget, så skulle du hele tiden have med os, og ja, alting har en pris. Og leve et liv med, at alting har en pris. Det synes jeg var svært at vende mig til, at få noget positivt ud af. Og det er stadigvæk utrolig svært, at altid finde noget positivt i det. Og nu kan man sige, at det sidste nye, jeg har skulle finde noget positivt i, det var at blive førtidspensionist. Ikke at det er negativt, men når du ikke er færdig med arbejdsmarkedet, jamen, så er det jo lidt negativt. Og den følelse af at skulle vende det til noget positivt, vil jeg sige, jamen, så får jeg også mere tid til børnene, så får jeg også mere tid til det og det og det. Jamen, men det jeg så får tid til, trætner mig jo lige så meget, som arbejdet gør. Ja, det er rigtigt, men her der har du ikke, med hensyn til arbejdet, der havde du dårlig samvittighed over, at du blev nødt til at melde dig syg igen, fordi du kunne simpelthen ikke overskue det, du kunne ikke holde til det, og det gjorde ondt, når du skulle på arbejde. Ja. Så derfor, der har du fjernet den der, og så er det, man prøver, jeg prøver i hvert fald at sige til dig, prøv at vente til noget positivt, og så sige, nu skal jeg ikke have dårlig samvittighed over for arbejde af, nu kan jeg prøve at økonomisere mine kræfter, så godt jeg kan, og sådan så jeg har tid til mig selv, og min mand og mine børn. Ja. Børn først, og så mand til sidst. Fordi sådan er det, og det må pårørende altså acceptere, at man kommer lidt i sidste række. Ja. Sådan tænker jeg i hvert fald, at det er ok. Og det er det helt sikkert også. Jeg tror bare, når man står i det, og det man hører fra folk, fordi de så gerne vil være søde, og ikke rigtig ved, hvad de skal sige, det er, så har du også tid til at finde dig en hobby nu. For satan. Altså, jeg kan godt sige det, hvis jeg skulle have fundet en hobby, hver gang folk de nævner det ord, så tror jeg simpelthen, jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv. Hvis I hører nogle bum under den her samtale her, så er det altså Stine, der sidder og forklarer det ved at så proppe sine hænder ned i bordet. Så det er de der små bum der. Man skal lige lære, man skal lære med at røre ved noget samtidig med. Ja. Nej, men det jeg tænker på, det er det der med, at find dig en hobby, sørg for at lave noget, der er godt for dig. Jeg er bare alene i en podcast her. Ja, men hvor jeg jo i lang tid var overbevist om, og stadigvæk er det på nogle måder, at det bedste for mig var at arbejde. Fordi jeg havde det fantastiske arbejde, jeg havde nogle fantastiske kollegaer. Men ved siden af, jeg havde nogle fantastiske kollegaer og en fantastisk chef og alt muligt andet, så følte jeg også, at jeg svigtede dem. Og det gjorde jeg jo også.
på sæt og vis ved, at jeg levede ikke op til det, min kontrakt sagde. Fordi jeg kom jo ikke på arbejde hver gang. Jeg havde mange fraværsdage. Men det var der, når jeg havde brug for det. Altså, jeg havde noget, hvor jeg kunne tage ned og sige, her er jeg ikke syg. Her er jeg Stina. Og alt, hvad det hedder sygdom, det pakker vi lige væk, fordi nu skal jeg være noget for nogen. Og det kan jeg mærke, det kommer jeg til at savne. Ikke fordi jeg ikke kan være noget for jer herhjemme, det er ikke det, men det er bare ikke det samme. Som du sagde på et tidspunkt, når du er på arbejde, så er det der, hvor du ikke er syg. Ja. Men når du så er syg for ikke at komme på arbejde, så er det måske mere tydeligt for dig, at du så er syg. Fordi du skal både melde dig syg, men du får også dårlig samvittighed, og så er du herhjemme og er syg. Så det er næsten syg med syg på. Jo. Og jeg var jo også syg nede på arbejde. Jeg ville bare ikke se det. Men mine kollegaer kunne se det. Altså, de havde det jo, mange af mine kollegaer havde det jo af helvede til, fordi at de vidste, at jeg kom på arbejde, om jeg så skulle kravle derned, ikke? Ja. Og det er jo på mange måder kun en cadeau til dem, fordi jeg havde det fantastisk dernede. Men det er en ny tid nu, og det er... Så hvis der er nogen derude, der har nogle forslag, undtagende hobbyer, det behøver jeg ikke at vide flere af, men der har andre idéer, så må I meget, meget gerne skrive det til mig. Jeg skal have støvsuget bilen. Ja, det skulle lige være det. Så. Men det vi også har snakket om, det er jo det der med også, hvordan andre folk, de tager imod det, når du siger, at du er førtidspensionist, og du er kronisk syg. Hvad vil det sige? Hvordan vil du forklare det? Og jeg ved ikke, om du kan huske det foredrag, vi var til for et stykke tid siden, med en, der hed Christina. Ja. Jeg tror, det var i Fredericia, var det ikke? Jo, men du ser jo ikke syg ud, så vidt jeg husker det. Ja, det hed sådan et eller andet med det, ja. men hun var kroniker bare på en anden måde. Og hun fortalte det der med, at hun brugte den, der hedder en ske-metode. At hun simpelthen gik hen i hendes skuffe og tog alle hendes skeer op. Og hver ske repræsenterede energi, kræfter. Og hun startede ligesom med at sige, at hun lagde en ske ned, og den stod så for at vågne og komme ud af sengen. Nummer 2 ske betød så at tage et bad. Og nummer 3 spise morgenmad, og så videre, så videre. Og når man så nåede til over middag, så var der ikke flere skeer. Og så spurgte folk hende tit, jamen hvad så? Ja, hvad så hvad? Så er der ikke mere at komme og hente. Der er ikke mere energi. Det er slut. Og den gav mening for mig. Og den har jeg faktisk selv brugt efterfølgende, når jeg skulle forklare det. Fordi den giver god mening. Bare sådan en ting som, nu er børnene blevet puttet, og vi skulle til i gang med at lave den her. Og så kigger du på mig og siger, Stina, du er træt. Ja, jeg er træt. Klokken den er 8:30 om aftenen. Ja, jeg er træt. Men der er det jo så også det der med, at man skal skubbe sig ud over grænsen og sige, vi prøver alligevel. Ja, for nu er det sat op. Og nu er det gjort klar, og manden sidder og tænker, skal vi ikke lave en podcast, fordi så kan jeg gå ud i studiet bagefter og redigere det, for det glæder jeg mig til også, men jeg glæder mig bestemt også til at snakke. Men det er rigtigt, fordi i princippet, så er dine kræfter sluppet op. Så for at lave det her, vi laver nu, det giver dig også noget, men for at komme derhen til, så er din skære sådan set brugt op. Ja. Og man kan jo sige, meget af min dag går jo også med det at være, det lyder så voldsomt, at være kroniker, fordi at for mig der er det jo ikke bare at gå i bad. Jeg har et smerteplaster, der skal passes på, der skal skiftes. Jeg har en stomi, der skal skiftes og ordnes. Jeg har en slange i brystet, som skal være sat ordentligt og skal passes på, også når jeg går i bad. Så alting er omstændigt. Altså, og så når vi så når hen ad aftenen, jamen så har jeg noget parenteral ernæring, som skal sættes til, som så også løber. Og jo på sin vis også er med til at afgøre, hvad der skal ske dagen efter. Fordi hvornår er den færdig, hvornår er den kørt ind? Kan jeg slukke den før tid, hvis det er et eller andet vigtigt? Altså, meget af dagen er fyldt med de her ting. Og det er jo så ikke engang det, jeg synes, der fylder mest. Det, jeg faktisk synes, der fylder allermest, det er faktisk trætheden. Den der evige... På baggrund af smerterne? Jamen også på baggrund af, hvad kan man sige, at selvom du får parenteral ernæring, og selvom du kan leve af det, er det jo ikke optimalt mad. Og det vil jo sige, at du bliver hurtigere træt. Din krop har ikke den samme energiniveau, som den givetvis vil have. Og for mit vedkommende har jeg svært ved at tåle det parenteral ernæring. Så jeg får meget få kalorier per pose
i forhold til, hvad andre får. Så jeg skal også selv spise mig til noget af det. Og det i sig selv tager også kræfter. Når du skal spise, for du kun ved, du får ondt. Men du skal spise, fordi ellers har du ikke kræfter nok. Og så kommer den der cirkel. Og den er du bare i hele tiden. At det ene tager det andet med, og så videre. Og jeg kan godt forstå for folk, at det er svært at forstå. Jeg kan i hvert fald godt forstå for folk, og for patienter eller for borgere i min situation, som skal igennem det her nu, der tænker, wow, det kan jeg simpelthen ikke overskue. Ja. Fordi det er meget. Det er der. Men det skal så også siges, når rutinen den kører, så kører den også. Du skal bare være rigtig, rigtig god til at økonomisere din tid. Og kan du først gøre det, så har du overvundet rigtig mange ting. Ja. Det vil jeg sige. Du ser så spekulativ ud. Nej, jeg synes, jeg havde noget på tungen til at kunne få spørge om noget, men det havde jeg sådan set ikke. Sådan er det tit med dig. Nej, det er fordi, jeg er jo gift med dig. Jeg har ikke så meget at skulle have sagt. Nej, jeg snakker hele tiden. Og det må I jo også kunne forstå. Jer, der er pårørende, det er, at dem, der er smertepatienter, de har meget at skulle have sagt. Nej, det var ikke sjovt. Det tror jeg på. Det tror jeg, vi klipper ud. Og så skal jeg lige sige en ting, det er, at det var ikke så længe før, der ikke er noget batteri på den her. Men det er lige meget, så slupper vi bare, tager lige en ny, og så... Okay. Skal vi gøre det med det samme? Ja. Så er vi tilbage igen. Så er der blevet skiftet batterier. Jeg tror også, det der er vigtigt også at snakke om, og som jeg har snakket med andre, der er kronikere også, det er jo det der med at blive troet på. Ja. At blive troet på, at man nu har så ondt, som man siger, eller man er så træt, som man siger. Og jeg tror, for mig har det været lidt en rejse, også fordi jeg har jo ikke en diagnose, der hedder morbus Crohn, eller en anden diagnose, som hvad kan man sige, har gjort, at jeg er endt her. Så jeg har jo kæmpet i mange år om at blive hørt og troet på. Hvor du også skal huske, at vi har fået at vide, at du skal bare gå ind og spise noget husk, eller du skal spise noget svæsker, eller drikke noget svæskejuice, eller du skal bare tage dig sammen og få nogle ordentlige, regelmæssige, spise ordentligt og regelmæssigt, og sørge for at få et toiletmønster, sågar har jeg fået at vide, at jeg skulle have. Og det der med at være så frustreret over ikke at blive troet på, at man faktisk til sidst selv tænker, okay, er det mig, der er noget galt med? Og jeg kan da bare huske den fuldstændig fantastiske følelse, da vi endelig synes, vi blev hørt, da vi kom til Hvidovre sygehus, efter at have besøgt stort set alle andre sygehus. At der endelig var en, der sagde, jamen, det der, det er ikke rigtigt. Det der, det ser ikke rigtigt ud. Der er noget, der ikke er, som det skal være. Men han skulle lige overbevises først. Han skulle også overbevises, men det tog faktisk ikke ret lang tid, før han godt kunne se. De tog nogle prøver. Jeg kan huske, de tog det, der hedder en markørprøve. Ja, det var markørtesten, der gjorde det. Der skulle jeg skulle drikke noget, hvor der var nogle markører i. Og så skulle vi komme ind et par dage efter, eller sådan noget. Nej, vi skulle komme ind nogle dage efter, og så skulle vi se, jeg tror faktisk, det var en 5-6 dage efter, for at se, om der var nogle markører tilbage. Det skulle der jo helst ikke være. Nej. Fordi at der skulle man ligesom have fået tømt. Og jeg tror, at jeg manglede 2 markører. Resten, de var der stadigvæk. Ja, det var i hvert fald sådan, så der var mange tilbage. Og det var der, hvor han sagde, jamen det her, det er jo helt i hullet. Altså, der er noget, der er helt galt her. Og så var det jo så, de begyndte at undersøge det, og fandt så ud af, at min tarm ikke havde det så godt. Men den der fede lykkefølelse af at vide, at nu er vi på vej et bedre sted hen. Altså. Jeg kan huske, at jeg var sur lige inden, og så, når du tror på os, okay, så skal jeg lige spole tilbage igen. Ja, men det var fordi, man var så vant til at hele tiden at få at vide, jamen prøv at høre her. Ja. Altså, husk. Vi var trætte af det. Ja, meget. Og det tærede jo også på os, fordi du kunne se, at jeg blev dårligere og dårligere. Og det er jo ikke rart at have fornemmelsen af, at man bliver mistroet. Eller hvad hedder mistænkt for at lyve. Og jeg tror også, det var derfor, det kom så meget bag på os, fordi jeg fik jo lupstomien, og alting, det var jo bare super, super godt. Efter jeg havde haft det der sakralneostimulatoren, som så ikke virkede mere. Men lupstomien var vi jo rigtig meget glade for os,
fordi den gav jo alt det, som vi faktisk havde drømt om. Ja. Roen og alt muligt andet. Endostomi, det skal lige siges, det er en måde at have en stomi på, uden at lave den permanent endnu. Det vil sige, du tager simpelthen et stykke tarm ud og laver et lille hul på og lægger op til huden. Og den kan så syge sammen igen, hvis man så, kan man sige, får gang i sin tyktarm igen, som var i mit tilfælde, jeg skulle have. Og for at give tyktarmen en pause, så fik man den her lobotomi. De fandt jo så hurtigt ud af, som jeg har talt tidligere, at jeg skulle så have den permanente. Og da det så ligesom gik galt, så tror jeg, det hele det faldt lidt fra hinanden for mig. Fordi vi kørte på den her fuldstændig lykkerus, at det hele det bare var... Det var godt. Og så kommer den permanente, og så går det galt allerede i første hug. Vi fik den faktisk 2 gange, fordi sakralnervestimulatoren virkede godt. Er det rigtigt? Rigtig godt til at starte med. Og så efter til kvart år, så var der ikke mere at gøre. Og så var det, man lavede lobotomien. Så vi fik den faktisk 2 gange, hvor vi tænkte, yes, så var den der. Og så fik vi så den her igen. Eller nu siger vi det, fordi man er en del af dem som jamen, det er jo. Det skal man lige huske på. Men da du så fik lobotomien, så siger vi, yes, der kørte. Og så skulle vi have Jack og Emily. Og da vi så fik Jack og Emily, og du så fik den permanente stomi. Eller permanente sakralnervestimulator. Så virkede den ikke ret lang tid efter. Gud ja, det er rigtigt, ja. Du fik... Jeg havde en prøvestimulator lige inden vi fik tvillinger. Det kommer til at sige forkert. Ja. Men man kan sige, da sakralnervestimulatoren ikke virkede mere, der havde vi jo allerede der en ny løsning. Så jeg synes ikke, jeg nåede sådan ligesom at komme ned, før jeg ligesom kørte igen. Men det, der skete, kan man sige, efter den permanente stomi, at med operationen og de efterfølgende mange operationer for at udbedre det, der skete under den første, jamen, det var bare lort. Altså lort med lort på. Så den der med at være helt heroppe og sige, yes, et normalt liv, det hele det kommer til at køre, og så kunne du bare mærke, det hele det faldt fuldstændig fra hinanden. Og så har vi jo sådan set mere eller mindre brugt de sidste, 10 år på at samle op. Ja. Mere eller mindre, 9 år på at samle op. Og til at sidde her i dag og være førtidspensionist med en stomi, der ikke fungerer optimalt, kroniske smerter og parenteralnæring. Ja. Det har faktisk været lidt en rejse. Det må man sige. Det har. Og det er ikke, fordi det er positiv rejse. Det er det ikke. Nej, du fik da et rimelig godt grin i starten, jeg havde stomien, kan jeg da huske. Vil du fortælle den? Nej, det gør du bare det. Det giver dig sådan en fryd hver gang. Det vil jeg meget gerne, fordi... havde du fået lobotomien? Nej, det var efter, jeg havde fået den permanente. Ja. Du har fået den permanente, og vi var nede og snakke med en ældre sygeplejerske, som havde styr på det der, og havde vist dig, hvordan du skulle have skiftet den og sådan noget. Og så siger vi så, nu tager vi hjem, og vi vil gerne lige, vi tager ud og spiser, og vi vil gerne lige fejre det. Ikke fejre det, men altså, fordi du har været længe inde. Jeg har været langt indlagt, ja. Indlagt længe, ja. Og så kører vi til Næstved. Og vi siger til hende, hun spørger, hvor vil I hen og spise? Så siger hun, vi tager den kinesiske restaurant, og så kigger hun på os med et lille smørret grin, og så siger hun... God tur. Held og lykke og god tur. Og vi tænkte, jamen, wow, hun er da sød, hun ønsker os god tur og det hele. Ja, tak. Jeg har aldrig følt mig så meget 3 i et forhold, selvom vi kun var 2, fordi vi havde stomien til at underholde os. Fordi, du nåede suppen, ja. Og da du så havde spist det første, hvor der var frityrfedt i, så begyndte den altså at snakke med, og det var helt vildt. Heldigvis var der os, og så var der måske 10 andre i den restaurant, og vi sad helt for os selv, hvor var jeg glad for det. Den snakkede så meget med, og jeg kunne ikke lade være, fordi jeg kan ikke lade være med at grine af sådan noget. Jeg synes, det er så skægt. Ja. Men det gør du også. Noget af tiden, vil jeg sige. men lad os sige det på den her måde, det var stomiens første hilsen. Ja. Det må vi så sige. Ja. Og det er jo også noget, man vender sig til. Det er jo igen det der med, nej, en stomi, den lugter ikke. Kan den larme? Ja. Ja. Og det har ikke noget at gøre med, om man har haft den i 1 år, eller man har haft den i 10 år. Den larmer. Nu er jeg sådan begyndt at kan finde ud af, hvad det er for noget slags mad, der er sådan oftest på den til at være snaksalig. Men det gør den. Men igen, dem omkring mig ved det jo. Jeg har den. Og er vi ude nogle steder, jamen, så er jeg blevet så hardcore efterhånden, så jeg fortæller det, som det er. Ja, jeg har en stomi, og den vil gerne snakke med ved bordet. Og så
plejer folk sådan lige at trække på smilebåndet, og så bliver der ikke stillet flere spørgsmål til det. Der vil jeg så også sige, at det har været fantastisk, at du har været så åben omkring det hele vejen igennem. Det er ikke sådan noget, man har lurepasset med, og det skal man helst ikke sige højt. Fordi at det er der ikke nogen grund til. Hvis man siger det med det samme, så er det ikke lige så interessant for folk, som hvis man ikke siger det, så er det sådan lidt mere, kan man se den, larmer den, lugter den? Nej, jeg har stomi, og det er bare det. Nå, men du kan heller ikke kræve, hvad kan man sige, forståelse eller respekt for andre, hvis du ikke viser dem det, hvad de har med at gøre. Altså det er jo lidt det samme, som når vi går ind i en undertøjsforretning, en lingeriforretning, jamen, jeg går ikke op og siger, at jeg skal have undertøj. Jeg går op og siger, at jeg har en stomi, og jeg skal have noget undertøj. Ja. Fordi jeg kan lige så godt sige med det samme, jeg har det, og så kommer de med små g-strengstrusser og alt muligt andet, og selvom jeg rigtig gerne vil, så kan jeg ikke have dem på, fordi mit output er så stort og så hurtigt, så det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Jeg skal have sådan nogle fuldtrus. Men dem kan man også få med lidt sexet mønstre på. Men for mig er det i hvert fald vigtigt at sige, at det er sådan, det er. Hvis man er ude på tøj, jamen der er ikke nogen grund til at bede hende om at gå ud og finde 7 par bukser, hvis du allerede ved, at hun skal vide det her på forhånd, fordi dem, hun finder, de sidder lige hen over stomien. Så for mig har det bare altid været nemmere. Det er nemmere. Og jeg kan ikke huske, at du har været inde i forretningen, enten vi har været sammen, eller hvor du har været alene, og kommet hjem og været ked af det, og sagt, de forstår ikke. Jeg mindes det i hvert fald ikke. Jeg synes alle, nu har vi lige været inde på strøget, i en forretning derinde, og undertøjsforretning, og der var sådan, man må godt sige, hun var der noget ung, hende der stod derinde. Du nævnte det bare, og bam, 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 så det var da bare helt okay alt sammen. Ja. Og det blev taget godt imod, fordi man bare fortæller det. Ja. Og det er nok også fordi, der er nok også andre, der fortæller det. Ja, og jeg er 100% sikker på, at der er andre, der har stomi, som går med g-strengstrusser, hvor det fungerer. Og det synes jeg er fedt. Jeg ønsker det var mig. Men det gør det bare ikke ved mig. Så jeg har oftest brug for hjælp i sådan en forretning, fordi det er ikke altid de trusser, jeg gerne vil have, af dem, der hænger fremme, der bliver sådan flashet på dukkerne. Og så er der jo ikke andet at gøre at sige, jamen, min mand, han siger, at jeg larmer for meget med mine fingre. Jamen, det er bare... det er som at sidde ved siden af en trommeslager. Det er fordi... Ja, det er fordi, jeg er meget vant til at bruge både min arme og min krop og alt muligt andet. Når jeg snakker, så kører mine fingre bare. Det er og jeg er den forsagte type, der bare sidder helt stille. Nej, så starter vi igen. Nej, men det var sådan set, hvad kan man sige, nogle af de ting, som jeg godt vil ind på i dag. Det var lidt det der med at sige, jamen... Hvordan er det at være kroniker? Ja, og det er vigtigt, at man får snakket med sine pårørende, og man får snakket med sine venner omkring det, og få sig selv gjort forstående. Fordi det der med, at du ikke tør sige noget, du ikke tør fortælle, hvordan du har det, det gør bare situationen endnu værre. De få mennesker måske, der kunne have en ikke-forståelse for det, der kan jeg sige, dem kan man så bare ikke rigtig bruge tid på. Der er det altså vigtigt, at man siger til sig selv, at det ikke er dem, der skal overskygge de 100 andre, man kender, som bare accepterer. Og der vil altid være nogen, der har svært ved det, men jeg synes også, det er hen ad vejen også min opgave som veninde eller som familiemedlem, også at give folk en chance for ligesom at forstå, hvad det her det er. Fordi det kan godt være rigtig, rigtig svært. Hvis man gentagne gange melder afbud til familiekomsamler, fordi man har smerte, så på et andet tidspunkt, så vil der automatisk være nogen, der tænker, det er sgu for nemt det her. Ja. Men jo mere du ligesom får forklaret, og du også tør vise dig på din dårlige dag, og du også tør vise dig fra din knap så gode side, det giver bare en forståelse af, at okay, det kan vi egentlig godt se det der. Ikke at du skal lade dig selv slæve med, og have smerter og alt muligt andet, men vis begge sider af dig, vil jeg sige. Det har i hvert fald hjulpet mig. Ja, og samtidig har du også gjort det, at hvis vi er blevet inviteret ud et eller andet sted, og du så siger, i dag, der kan jeg ikke, så tager jeg selv afsted med børnene for eksempel, og så fortæller jeg, som det er. I dag, det går ikke. Jeg har sgu aldrig hørt, der er nogen, der har sagt,
Jo, de er ked af, at du har ondt og sådan noget, men ikke den der... Ja, jeg har aldrig følt et irritationsmoment, fordi folk ved det godt, du har været åben omkring det, og det synes jeg er dejligt. Ja. Fordi så skal jeg heller ikke stå tilbage med kæmpe forklaringer, og det er også fordi du har sådan set allerede forklaret det, og folk accepterer det også. Ja. Men det tror jeg også, det er vigtigt, at man gør. Det er ikke ens betydende med, at man skal sidde og vende vangen ud af på sig selv hver eneste dag, og ligge og fortælle folk, hvordan du har det hver dag. Men at det også er okay, at de ser dig i dine svære stunder, det tror jeg bare er vigtigt. Det er super, super vigtigt. Og så, altså, og man kan jo sige, selv børnene ved det jo, altså... Du er også en irriterende person, fordi når man ser dig, så har du jo fra start af gjort en dyd ud af, at der er ikke nogen, der skal kunne sætte en finger på dig med hensyn til, om du har sat en streg under øjnene, og om tøjet passer og sådan noget. Der er bare styr på det der. Altså, du gør noget ud af dig selv. Og det vil sige, når folk så ser dig, så tænker de, jamen, kan hun være syg? Jamen, det kan jeg godt forstå, men der er det så nok der, hvor jeg er nået til, at hvis folk ikke kan forstå det, at jeg har behov for det, det kan jeg ikke tage mig af. Nej, men jeg kan godt forstå, at folk tænker, kan hun være syg? Ja, fuldstændig. Men de må også bare forstå, at jeg har ikke ret meget kontrol over mit liv. Altså, jeg har ikke kontrol over, hvornår jeg skal på toilettet. Jeg har ikke kontrol over, hvornår jeg skal spise. Jeg har ikke kontrol over, hvornår jeg har ondt. Men jeg har kontrol over, hvordan jeg ser ud. Ja. Og det er vigtigt for mig. Og det kan være forskelligt fra individ til individ. Og ja, det kræver også nogle ressourcer. Og det kan da godt være, at der er nogen, der mener, at jeg måske skulle bruge de ressourcer på at pudse vinduer eller gøre noget andet. Men det her, det er vigtigt for mig. Og det er lidt det samme som mit hjem og mine børn generelt. Altså, jeg sætter en dyd i, at tingene er, som de skal være. Til trods for, du har ondt. Ja, og så længe jeg kan. Fordi på et eller andet tidspunkt, så kan jeg måske ikke mere. Og så må jeg bede om ekstra hjælp. Men lige nu, der har jeg fået indfriet nogle ekstra kræfter, fordi jeg ikke er på arbejde mere. Og dem kunne jeg så bare godt tænke mig at bruge på noget, som også gør hverdagen nemmere, også for jer. Det kan så blive min hobby. Min kone har en hobby, og det er hendes børn og hendes mand. Ja, det lyder da meget godt. Det lyder som om, det var noget fra 50'erne og 60'erne. Det lyder sådan lidt gloværdigt, synes jeg. Ja. Nå, det må jeg affinde mig med. Ja, hvis du kan, så vil jeg blive meget, meget taknemmelig. Jamen, jeg noterer. Nu er det den der, jeg kan mærke den der manglende kommunikationsevne og manglende lyst til at kommunikere, den begynder at komme ind over mig nu, kan jeg mærke. Nej, men jeg håber, I har fået lidt ud af, hvad vi har snakket om i dag. Det var i hvert fald en lidt svævende samtale. Det var lidt en svævende, ja, men jeg synes, det er svært, at det ikke bliver det, når det er nogle emner, som er lidt tunge, fordi meget af det flyder lidt sammen. Altså, du kan ikke snakke om smerter, uden du snakker om træthed. Du kan ikke snakke om træthed, uden du også snakker, hvad kan man sige, problemer med at kommunikere. Nu kan du bare høre nu, at jeg begynder at blive træt, så ordene, de begynder at smutte, ikke? Men og du kan ikke snakke, for mit vedkommende kan du ikke snakke om mad, uden at snakke om parenteral næring. Og, altså, jeg synes, det er svært at dele det op i emner. Det er det også, for ja, det er det. Men jeg synes også, det er rart egentlig bare at sidde og snakke sådan her, og så fortælle med, hvordan jeg ser det, nogle ting, ikke også? Jo. Også fordi, det skal jo bestemt siges, at det her, det er ikke kørt ud på et manuskript. Altså, der er jo ting, og min mand kommer i studiet igen her på et senere tidspunkt, hvor vi skal snakke omkring det at være pårørende, og hvad det har konsekvenser, også for Oles liv, og for, kan man sige, hans arbejde og alt muligt andet. Og der er vi jo vel vidne om, at der kan risikere at blive sagt nogle ting, som sårer mig, eller som gør mig ked af det. Ikke bevidst, men fordi det er nogle ting, som jeg måske et eller andet sted ikke rigtig sådan helt har ville indse, eller har lyst til at beskæftige mig med. Men sådan er det, når man har de her snakke, og specielt når man vælger at gøre det på den her måde her. Men jeg tror og håber på, at det kan hjælpe. Jeg kunne godt have tænkt mig
at jeg kunne have lyttet til nogen, eller snakket med nogen, da vores rejse den startede. Ja, for vi følte os måske lidt alene. Jamen også fordi, jeg kunne ikke melde mig ind i nogle foreninger. Fordi det kræver en specifik diagnose, og jeg havde ikke nogen af dem. Og hvor skulle jeg ligesom starte henne? Så det blev egentlig mest, når jeg var indlagt, at vi ligesom snakkede med socialrådgivere, eller vi snakkede med sygeplejersker eller læger. Ellers så var det sådan lidt, en gang imellem, når jeg skulle snakke med stomisygeplejersken, men ellers så var der jo ikke rigtig noget som sådan. Så som sagt, jeg håber, det kan give lidt inspiration. Og så vil jeg sige tak, fordi I lyttede med. Og på gensyn snart igen. Og tak, fordi du vil være med i studiet i dag. Det var så lidt. Det vil jeg meget gerne gøre en anden gang også. Jamen, det bliver du så også nødt til. Så. Men tak for i dag. Hej. Hej.